dig, er du et lille barn eller hvad, man? Bare hop på den der fucking cross. Tænker, hvis din far giver du nogle ordentlige flade nu, så du ikke ved, hvad fuck respekt er. Og du ved godt, hvad jeg siger. Skal jeg også snakke om dine mødre, eller hvad? Du snakker bare så tosset du vil. Så lad mig høre. Vil du gerne ind blandt familie, eller hvad? Han snakker om min far lige pludselig. Så lad mig høre. Hvorfor skal du svine min far til? Har jeg svinet din far til dig? Du har lige snakket om min far på en fucking grov måde. Jeg har bare sagt, at jeg ikke tror, at din far det, så kommer altituden frem igen, mand. Hvem fuck er du altså? Ja, dit fucking år, mand. Eller du kan få min pik, dig, mand. Du kan få min pik, altså. Hvad fanden tror du er? Hallo, din pik er lille, mand. Hvor det bare sjovt, bare. Det var sjovt sagt, det var det ikke. Ja, du kan ingen steder. Bare hop på. Jeg ikke ligger og slap små bøssehunder. De sagde med ham, mand. 2 ud af 2, mand. Kopier os igen, ikke også? Bare ikke. Ej, ved du hvad, nu smutter jeg ikke. Nej, nu smutter jeg ikke. Du sidder nok, eller? De sagde bye, nu smutter jeg ikke. Du sidder nok. Ja, det er du også. Skal vi lige gætte koden, eller hvad? Ja, prøv. Ja, prøv. Det var formelt ikke den. De er sgu klogere end gennemsnittet. Det er sgu ikke 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det tror du har i hvert fald. Det smutter der. Har I svært på smutter der? Hvorfor må vi ikke stå her? Jeg siger det til dig. Hallo, hvad rager det er, hvor fuck vi har det hen? Ja. Kan vi ikke lige filme noget TikTok? Jalla dig, mand. Hvor mange gange skal jeg sige, du hopper på? Skal du smække sig, eller skal du vende sig om og smække til røven, eller? Jeg hente min bare boomstikker. Så kom, hop på. Er du et lille barn, eller hvad? Hop på. Er det sjovt, du siger noget? Ja, bror, du er fucking... Dagny, eller hvad? Hop lige. Så kom, start med din uge. Fuck din mor. Godnat med jer, mand. Han trækker til pistol, hvad er det der? Pinligt, altså. Ja, 3 patroner nede. Hallo, du skal lige tage det der på... Junior på radio, hvad sker der, Andre? Ja, de prøver